Det siger bank. Laver. Hvad laver du? Laver du mad? Ja. Ja. Er den varm? Nu koldt. Okay. Nu varmt. Ja. Det var godt, du kunne Nu væk. på den. Ja. Nu godt. Se. Det er varmt. Må jeg se? Ja, det er det også. Bak. Ja. Bak. Ej, ja, var du heldig, du var sådan. Ja. Laver pizza. Hvad laver? Laver du pizza? Laver mad. Du laver mad? Ja. Ja. Det gør du. Og hvad det? Hvad det inde? Laver du kylling? Ja. Bang. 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 Ja. Bang. Ja. Laver mad. Det gør du. Laver Hvor er du heldig, du har fået sådan et komfur. Hvad? Den er Du skal lige puste på den.